eller noget. Ja, han Ligge der præcis, så man kan bruge det. Så nu hvis jeg vil bruge lidt tusch nu, så er det stift og alt muligt. Det bliver ikke til noget. De der har med sådan noget at gøre, de har ikke meget at gøre, hvad de så hedder, alle de der. Der er så mange, hvad hedder grafikere, men hvis man skal male også, så de store, der arbejder alting parat, det ligger her hver dag, man ved, hvor det ligger. Og det i den, som det skal være, hverken tyk eller tyndt eller noget. Det der er noget, og der er så meget, hvor der er sådan nogle litografier, hvor man kunne lave de mærkeligste ting. Så tusch, tynd tusch, og så sort tusch, og så en litografisk krig der opig. Så kunne man lave så noble rødt og forskellige ting. Nej, ser på den her tid nu, det efterår, der er så mærkeligt så om eftermiddagen nu. Det sagde jeg forresten vist før. Hen i morgenaften der, det pusler overalt, der kunne man lave de mærkeligste ting. Ude fra naturen, så man kunne komme ind. Bare folk gå på en landevej. Bare en kone med sit barn. Og sådan ligner sådan en krage. Det kunne lave de fineste ting, men det, når man så laver noget, så siger man, det kan vi ikke lave, siger de på litografikanstalt. De er for indviklet. Det bliver for dyrt. For jeg lavede mig til det her borg der i forskningen. Men det sagde den grunden. Jeg satte sammen de mærkværdigste ting. Men de kunne nok laves. Nej, de sagde, det kunne de ikke lave engang.